Så er det fredag morgen, og Felix han er 11 uger gammel. Og det regner udenfor. Og når vi sådan vågner op, så er vi rigtig glade. Og vi smiler hele tiden. Gør vi ikke også? Vi smiler. Kan du smile til farmor og farfar? Du er en glad lille fyr, ikke også? Ja. Er der nogen, der skal stikke noget i munden på dig? Skal vi se, om vi kan få det helt store tandløse smil? Skal vi se, om vi kan få det? Flytter jeg mig lige herover, så jeg er ved siden af, så vi kan se. Halløj! Halløj! Dude! Skal vi prøve at tyde hårene igen? Dyt. Vi har fået lidt hikke. Skal vi prøve den her? Du. Du er ikke helt sikker på det der altid. Nogle gange så griner du, og andre gange så gør du ikke. Hvad med den her? Achu! Achu er sjov. Den er sjov.